GLG 680, som I kan se, vi har fået hydraulisk fremtræk på. Vi har en saksebom, som går fuldstændig lige op og ned. Vi har et dobbelt teleskop, som kører ind og ud. Vi har en aluminiumsbom på her med vakuum i dag. Og her bagved har vi styreboksen, hvor vi egentlig har powerstyring, så vi kan køre den nemt, når vi kører med den. Vi har bagved her en boks, hvor vi gemmer fjernbetjeningen. Lukker vi igen. Her har vi kontrolpanelet, her har vi vakuumsystemet og batteriindikatoren. Og her har vi så fjernbetjeningen, der alle funktionerne, undtagen kørsel, kører med fjernbetjeningen. Og den tænder man her. Vi har en funktion, hvor vi kører fuldstændig lige op og ned. Og som I kan se her, vi har en meget stærk, stabil konstruktion i bommen. Og det, man kører fuldstændig lige op og ned, gør, at man får et meget præcist løft. Så har vi muligheder for at tilte hovedet. Så har vi faktisk også en mulighed for at vippe hele 3D-hovedet. Så hvis man skal samle noget op fra et bord, eller man skal placere noget i en liggende ramme, så kan man gøre det. Så har vi et dobbelt teleskop, som altid kører med den første teleskop ud, og så kommer nummer to for at opnå den absolut største vægt, man kan arbejde med. Som I kan se her, giver det os faktisk en mulighed for at køre under gulvniveau og stadigvæk arbejde fuldstændig lige op og ned. Og med fjernbetjeningen, der kan man faktisk styre hastigheden, så man kan køre meget, meget, meget præcis. Og som I kan se, så kan vi faktisk arbejde med alle bevægelserne på én gang. Det er sådan, at 3D-hovedet kan gå 100% vandret opad, og det gør, at hvis man skal montere noget på loft eller på anden måde, kan arbejde i de her vinkler også. 3D-hovedet er lavet på en måde, sådan så vi kan dreje det i alle vinkler, og vi kan faktisk også køre hurtigt med det. Vi kan dreje det over på siden, så vi faktisk kan bære de store emner over på siden. Det, der så gør 680'eren fuldstændig unik, det er faktisk det her led. I stedet for at have en sideforskydning, så har vi lavet et sidesving på den. Det vil sige, at vi faktisk har en sideforskydning, der er 180 cm ude foran. Det giver os muligheden for og faktisk at montere på siden af maskinen, hvis vi er inde i nogle meget små rum, så har vi faktisk en mulighed for at lave den her bevægelse. Det har vi aldrig kunnet før. Så kan 3D-hovedet også dreje rundt, så har man brug for at montere vandret og samle det op lodret, så kan man faktisk gøre begge dele her. Og den arbejder 180 grader rundt. Det dobbelt teleskop, det giver jeg egentlig en mulighed for at lave det, vi kalder en inside out. Det vil sige, at vi holder på indersiden af glasset og monterer det faktisk igennem rammen og trækker det tilbage. Det kan vi gøre med den her maskine, fordi vi både har sideforskydningen og vi har 3D-hovedet. Og så har vi svinget på maskinen også. Så den unikke kombination, det gør faktisk, at vi kan lave nogle installationer, som vi førhen ikke har kunnet. På den her maskine har vi lavet en mulighed for,
at vi faktisk har sat en lille krog på, og i daglig tale, der hedder det en jydekrog i Danmark. Og det er vi egentlig lidt glade for, fordi det giver os en mulighed for enten at tage en glastrolley eller vores trailer med hen der, hvor vi skal arbejde. Men det er egentlig bare at koble den på, så kan maskinen trække den hen der, hvor vi har brug for det. Sugekopperne, som er monteret her, kan I se, det er med dobbelt federsystem, så de kan gå ud og ind. De er en lille smule fleksible, så gør det meget nemmere at koble på det, man skal koble på. De her bruger vi normalt til stålplader, glasplader, alle glatte overflader kan man faktisk bruge dem her. Men vi har også en del andre, så hvis man skal løfte granit, eller små vinduespartier, eller fliser, eller hvad man ellers har lyst til at suge på, bare det er sugefast, så har vi nogle sugekopper, som egentlig kan løse opgaven. Når vi arbejder med sugekopperne, er det lynhurtigt at koble vores tilbehørspakke på. Og det vil jeg lige vise jer her. Når sugekopperne er monteret, så uden at overhovedet at demontere noget som helst af det andet, så kan vi faktisk sætte vores tilbehør på. Fjernbetjeningen er bygget op på den måde, at alle funktioner er proportionale. Det vil sige, jo mere man skubber i håndtaget, jo hurtigere kører den. Men man kan også sætte maksimumhastigheden ned. 5 gange kan man halvere den, og det kan man gøre ved at trykke på den her. 1, 2, 3, 4, 5. Og så kan man se, hvilken hastighed man egentlig arbejder med. Den her det tænder sluk. Det her det er nødstop. Her kan I se vakuometerne. Det kører med et tokreds vakuumsystem, som kører hele vejen ud. Som vi kan se, har vi 6 sugekopper på i dag. Det skal man, når vi skal løfte 680 kilo, så skal vi have 6 sugekopper på. Men her kan I se, der er en rød kreds og en sort kreds, og det kører hele vejen ud igennem systemet. Her kan I se en batteriindikator, så I ved, hvor meget strøm I har tilbage. Her kan I se, hvor mange kilo den egentlig kan løfte. I det grønne område, der løfter den maks, og så bliver det selvfølgelig mindre og mindre, jo mere vi tilskuperer ud.